Hej, mit navn er Anders Nielsen, og i dag vil jeg præsentere en hjemmeside om sejlholdet. Her har vi en skitse over hjemmesiden med hjemmesidens navn og en menu til de forskellige sider. Samt her er der nogle billeder, overskrift og podtekst, der beskriver de andre sider, fordi det er forsiden, og et link til de andre sider. Fra forsiden kan vi se på det her flowchart vil gå til Amos forsøg sikkerhed. Og Amos, som er også en form for kontakt, fører også til gymnasiet hos Ørsted Lyngby. For dem, der er interesseret i hvert fald gymnasiet, som er bag science-holdet. Her har vi forsiden med titlen og menuen, som er igennem alle siderne, og et slideshow i stedet for billeder og beskrivelsen, og der har vi beskrivelsen her om hvilken side man går på. Inklusiv har jeg valgt billeder for at skabe noget variation i stedet for bare symboler, og for at sige at der er nogle levende mennesker bag science showet eller science holdet. Jeg har valgt Railway som en typografi, og det gør jeg, fordi jeg synes den minder meget om Arial og Calibri, men har en dejlig, er lidt simplere, og det kan jeg godt lide. Samt har jeg valgt blå nuancer og hvid som en farve på hjemmesiden, for at skabe en rolig og renlig og ordentlig miljø til hjemmesiden. Jeg synes det giver hjemmesiden en god balance igennem, fordi det er noget jeg prøver at gøre igennem hele showet med, uden at det sådan er skarpe farver, det er ret matte farver og sådan hvide. Jeg synes hjemmesiden er overskuelig med menuen heroppe og beskrivelserne på forsiden, så man ved hvad man går på. Man kan altid gå tilbage til forsiden hvis det er, og se hvad man går ind i hvis man vil. Jeg har lavet en persona, der hedder Victor, og han er en del af målgruppen på omkring de 16-17 år, i dem der lige startet på gymnasiet, og han har startet på H.C. Ørsted selvfølgelig, i Bagsværd, og er interesseret i kemi selvfølgelig. Han synes kemi er lidt kedelig i timerne, og det er derfor han vil gerne prøve noget sjov og spændende kemi, og det er derfor han har tilmeldt sig til science-holdet. Og det fandt han gennem denne hjemmeside. I forhold til de grafiske love har jeg brugt loven om nærhed til de her, inklusiv en afgrænsning heroppe, til at vise hvad der tilhører hvad, og hvad der er tekst og hvad der er titel. Så loven om grænser, som her med bokse. Og så prøver jeg at forholde det sådan rimelig symmetrisk gennem hele hjemmesiden, så det ser dejligt ud at kigge på. Det var det hele. Jeg håber, jeg var glad for, at I hørte med, og tak for i dag.